Spiseforstyrrelser af Denise. Jonas og Rikke. Vi har novellen Den fede frue af Jesper Wung Sung. I novellen vil hun gerne have positiv opmærksomhed fra hendes klassekammerater. Hun vil gerne være en populær pige i klassen, men da hun ikke kan blive på klassens top 5 ifølge hende selv, bliver hun meget desperat efter opmærksomhed, og især fra Frederik, som hendes crush siden før dengang hun var tyk. Maiken har en voldsom vrede rettet mod hendes forældre. Hun synes, de er og vil altid forblive to tykke tabere. De lever i hver deres verden, og hun tænker ikke på dem som familie. Hun er overbevist om, at hun altså må være adoptivbarn, og hun råber af sin mor, hvorfor de ikke vil fortælle hende, at hun er adopteret. Hun er vred på dem, fordi hun mener, det er deres skyld, at hun ikke er blevet populær i klassen, fordi hun var den lille tykke pige med det lyserøde taske. De har ikke lært hende det spil med at være på 24/7, og det gjorde, at de fniste og vendte øjne af hinanden. Hun er meget fascineret af en dame, som har besluttet sig for at blive verdens fedeste, som hun kalder den fede frue. Hun ser på hende dagligt hver aften, inden hun går i seng, og hver morgen, når hun vågner. Hun bliver nærmest afhængig. Så afhængig, at hun nu efter en drøm om hende selv som fed, havde hun nu en plan. En måde, hun vidste, at hun garanteret ville få folk til at give hende den opmærksomhed, hun så voldsomt søger. Hun vil være lige så fed som i drømmen. Hun vil chokere alle. Mennesker er nysgerrige, og det er det element, hun vil have fat i. Hun beskriver sig selv til jubilæumsfesterne, hvor hun vil blive federe og federe. Efter 20, 30 og 40 år. Hun tænker tydeligvis slet ikke på, hvad det vil ske efter folkeskolen. Vi går ud fra, det er folkeskolen, da de har skolefest. Vi vil gætte på omkring 9. klasse, da deres opførsel passer til den alder med alkohol, pigekriser og folk, der prøver at finde ud af, hvem de er og de gerne vil være. Maiken snakker meget om de her jubilæumer, som om skolen snart er slut. Men i hvert fald lader de ikke til, at hun havde planer for hendes fremtid, før hendes planer om at blive fed. Det er ærgerligt, at nogle folk har så meget brug for opmærksomhed. Hun burde gå ud og skaffe sig nogle venner i stedet og finde en sund fremtidsdrøm. Er en smule overdramatisk, synes vi. Fordi hun er et meget mærkeligt barn. Fordi hvem gør sådan en lede ting, bare for at få opmærksomhed? Ærligt har jeg kun læst om det i historier og set det på film. Maiken ville have hævn. Maiken drak Helena fuld til en fest og fik lagt hende i en seng. Tog hendes bukser af, satte et fødselsdagsflag ned i hendes trusser og tog så et billede. Da Maiken så kom hjem, satte hun billedet ud på internettet og lagde sig til at sove med et smil på læben. Alt dette er noget, hun gør for at få sig selv højere i ranglisten. Men det synes vi er lidt et overdrevet forsøg. Men stort set er denne slags spiseforstyrrelsers situationer meget relevante og realistiske i dag. Mange piger forstår ikke, at spiseforstyrrelser, som f.eks. denne og andre, ikke er den rigtige vej at gå. Det er hendes måde at skabe en eller anden form for opmærksomhed rettet mod hende selv. Vi har fundet en artikel, hvor man kan diskutere lidt spiseforstyrrelser. I denne artikel bliver der omtalt unge mennesker, der på grund af deres forældre holder alt for meget styr på deres kost og indtag af kalorier. Som i novellen har forældrene en stor rolle. Citat, de lever med så mange forbud og restriktioner på mad, som er fuldstændig forskruet. Hvorfra får en 16-årig pige den tanke, at hun ikke vil have hvide, men kun brune ris. Selvfølgelig hjemmefra, siger Pernille Ungermann, der som terapeut behandler spiseforstyrret. Det er selvfølgelig godt at tænke lidt over sundhed og hvor meget fastfood man bør og ikke bør proppe i munden, men ligefrem at holde øje med kalorieindtag er nok lidt og i overkanten i så lav en alder. Det er derfor, det er en svær ting med de her spiseforstyrrelser, for vi vil hverken være for tynde eller for tykke, men hvornår er man for tyk? Det er der spiseforstyrrelserne kommer ind i billedet, for nogle mennesker vil jo klart tolke grænsen anderledes end andre mennesker, og derved kan for eksempel anoreksi opstå. Når en person bliver meget tynd, fordi personen synes, at den tykkelse personen havde i forvejen var for tyk, der vil andre se den nye tilstande som værende for tynd.
I Danmark i 2014 er der ca. 75.000, der har spiseforstyrrelser. Man mener, at 10% af dem er mænd og drenge. Men Sundhedsstyrelsen mener sagtens, at det kan være meget mere. Da flere mænd og drenge mener, at spiseforstyrrelser er en pigesygdom, og derfor ikke tager behandlingen, det er de bange for, hvad andre så vil synes om dem. Body fitness. Ligesom alle andre sportsgrene vil man gerne opnå et mål i sin sport, for også at kunne præstere mere. I konkurrencesporten, body fitness og bodybuilding skal du have en perfekt krop, og musklerne skal sidde de helt rigtige steder. Alt det, der medfølger en sport som denne, kunne i sidste ende gå hen og blive for meget. De er så fikseret på, hvad de må spise og ikke må, og vejer endda deres mad. Det kan være fint i starten, men det kan derfor også udvikle sig til det, man kalder ortoreksi, hvor man er på noget lignende tvangsdieter og i mange tilfælde kombineret med rigtig meget træning. Langdistanceløb. Mange langdistanceløbere har spiseforstyrrelser, og det kan være anoreksi, hvor de sulter sig selv for at blive meget lettere, så der ikke er lige så en stor vægt, som der skal bruges energi på. En anden spiseforstyrrelse, som mange løbere har, er også ortoreksi, hvor de går meget op i at spise sundt, at måle ens mad og kun sund mad, hvilket også tit resulterer i, at personen ikke bliver mæt, når de spiser, fordi de føler, de er svin, hvis de spiser for meget mad. Når man så også vil løbe, vil man gerne have en meget kort fedtprocent. Men det mange ikke ved er, at hvis man ikke har noget fedt i kroppen, så begynder kroppen at forbrænde andet end fedt. For eksempel protein, som vi har i musklerne. Derfor er der mange løbere, som har ondt i musklerne hele tiden, og faktisk skal bruge støttestrømper bare for at gå, når de både har spiseforstyrrelser og deres krop spiser sig selv op langsomt. Idrætsklubbernes indflydelse på disse spiseforstyrrelser er meget forskellig, fordi nogle klubber har adgangskrav, og her bliver indflydelsen stor, da man derfor måske skal ændre sig for at kunne tilpasse sig disse adgangskrav. Men andre foreninger prioriterer mere, at alle skal kunne være med, og derved har de ikke indflydelse på spiseforstyrrelserne. 1. Æstetiske idrætsgrene som kunstskøjteløb, gymnastik og dans. 34% af eliteidrætskvinder inden for disse idrætsgrene led ifølge en norsk undersøgelse fra 1991 af spiseforstyrrelser. Ifølge en lignende undersøgelse fra 1998 var tallet helt op på 46%. 2. Vægtrelaterede idrætsgrene som taekwondo, judo, brydning og roning. 27% af eliteidrætskvinderne inden for disse idrætsgrene led ifølge en norsk undersøgelse fra 1991 af spiseforstyrrelser. 3. Udholdenhedsidrætter som langrend, cykling, triathlon, langdistanceløb, orienteringsløb. Mellem 15 og 33,3% af eliteidrætskvinderne inden for disse idrætsgrene led ifølge en norsk undersøgelse fra 1991 af spiseforstyrrelser. I visse af disse idrætsgrene, f.eks. langrend, var tallene en del lavere i 1998. Spiseforstyrrelser er hyppigst i disse. Det skyldes, at vægt og eller udseende spiller en større rolle i de 3 typer idrætsgrene, der er nævnt i foregående afsnit, end i idræt generelt. Kunstskøjteløbere og gymnaster bliver blandt andet vurderet på, hvor elegant de udfører deres øvelser, og det er oplagt som idrætsudøver at tro, at vægt og udseende spiller en indflydelse på dommernes vurdering. Desuden betyder kropsvægten en del for, hvilke spring en kunstskøjteløber eller gymnast kan udføre. Også i taekwondo og roning kan vægten spille en stor rolle, fordi idrætsudøverens kropsvægt afgør, hvilken klasse vedkommende skal konkurrere i, og altså hvem udøveren skal konkurrere imod. Inden for udholdenhedsidrætter spiller vægten en stor rolle, fordi det til en vis grad er en fordel at skulle bære på mindre vægt gennem en lang konkurrence.